Så har vi fundet lidt af det gode. Og lidt mere af det gode. Og lidt sæbebobler. Afstand. Og noget gammel mælk. Det må de godt beholde. Og nogle kæmpe æg. Dino Toys. Og en prutbud, som ikke kan prutte. Nå, det ved jeg ikke. Må vi se. Det var noget, der hørte til den. Og her var noget mere af det, som så skal sættes sammen på en eller anden måde. Det kigger vi på bagefter. Mere gammel mælk og mere Dino Toys. Og flere sæbebobler. Og noget et eller andet, som jeg ikke ved, hvad er. Og noget mere et eller andet. Jeg ikke ved, hvad er. Og ja. Der er lige nogle dele herinde, så den her stakkels går over. Lidt mere af de her små dele. Og de er garanteret blevet skilt ad og smidt rundt i alle mulige poser. Så jeg forestiller mig. Cute Toys. Den er ikke altid her, der lige lækker der herinde. Hvad gør man ikke? Hvad gør man ikke? Søge lidt ekstra. Nej. Refill pack. Neutral. Den er godt nok lidt utæt, men den kan man sgu da bare fylde over. Det er håndsæbe til sensitiv hud. Den skal vi bare... Prøv lige der. Den skal bare fyldes over på en dunk. Der er rigtig mange små gafler hernede. Så ikke lige hvad... Jeg tror sgu, det var det, du. Mælken, den kan vi ikke rigtig bruge til noget. Ja. Det var det. Så må du godt stoppe.